Her hos Vivi, der står vi parat til at give dig en super service og en god vejledning til eventuelt de der forskellige anledninger, bryllupper og fødselsdage, du skal til. Så har vi et bredt sortiment, som består blandt andet i Luso. Og Luso er vores eget design, hvor vi designer t-shirts og kjoler og så nogle bluser, som jeg har på. Og så håber jeg, at vi ses snart her i Vivi i Værløse. Hej!